vores billeder og oplevelser med alle i Danmark og måske hele verden, så der bliver fokus på, hvad vi egentlig går og laver, når nu vi ikke må komme på arbejde. Og der kan man bruge den gratis app, der hedder Instagram. Og nu vil jeg vise jer, hvad det er for en, og hvordan man bruger den. I forbindelse. Her er Instagram, den ser sådan her ud. Når man har downloadet den, så går man ind og tager et billede. Og lige for at give et eksempel, så kan I se her, at jeg har taget et billede af vores lockout t-shirts. Jeg har skrevet lockout, og så har jeg lavet et hashtag. Og hashtag kommer jeg tilbage til lige om lidt. Men nu vil jeg gå ind og vise jer et billede. Nu tager vi t-shirten igen. Vi tager t-shirten her. Det vælger jeg så, at jeg gerne vil uploade, ligesom hvis man på Facebook uploader en status. Så siger jeg næste for dette billede. Her kan jeg så skrive, hvad jeg laver lige nu. Og jeg er jo lockoutet, så jeg skriver lockout. Nu vil jeg så gerne have, at flere mennesker skal kunne se det. Så jeg går herover og trykker på det her tegn. Så skriver jeg lockout igen. Den er allerede skrevet, for jeg har skrevet det før. Sådan. Så deler jeg den. Og nu kommer det smart. For når man trykker på lockout, så kommer alle billeder af de mennesker, der er lockoutet lige nu. Også af elever og forældre, der viser, hvad de laver, imens deres børn er lockoutet, men især også lærere. På samme måde kan man også skrive konflikt og komme ind og se, det har jeg gjort her nu. Og der kan I se billeder af andre skoler, som også er konflikt.